Vi laver en forening med Chili Claus og så videre, og så angriber vi. Og Pius. Laver en forening med Chili Claus af alle navne. Kan vi så også godt få Blackman med nu? Han er på TV2. De lavede også noget ballade, hvor brugt et eller andet han... Prøv at høre, vi skal i gang. Ja, vi er sultne. Jeg har ikke spist. Heller ikke mig. Kan I tige stille, så vi kan komme i gang? Du kan invitere til et samtale om det der. Kan I tige stille, så vi kan komme i gang? Ja, far. Okay. Jamen, jeg synes faktisk bare, at vi skulle have vores snak med før som intro, hvis jeg skal være helt ærlig. Det synes jeg også. Vi forlod jer sidste gang på et sindssygt spændende sted. Det her, det er jo... velkommen til, kan vi sige. Til dig, som kigger med på YouTube, til dig, som har os i ørerne, som har fundet os på enten Apple Podcast, Spotify eller Podimo. Det her, det er Fars Dreng som podcast, som YouTube-cast. Vi er alle steder. YouTube-cast. Hvad hedder det ikke det? Ja, det kan det også godt være. YouTube, det ved jeg ikke. Og sidst, så slap vi det hele, hvor Lukas... Det eneste spørgsmål, han har jo stillet, fordi han... Ja, fordi han har jo siddet. Jamen, jeg håber faktisk, at lidt i dag, de ikke ser YouTube-delen. Normalt er jeg for, at de ser YouTube-delen, fordi det giver meget liv, synes jeg. Ja. Men lige i dag med mit... det kan og det hele. Masser af karakterer. Det. Måske har du lille krøller, har du ikke? Jo. eller bliver du permanentet? Nej, jeg bliver ikke permanentet. Ikke ligesom din søn. Nej, han fik sådan jeg har ikke noget, jeg kan Min mor har krøller, så det er for hende, jeg har arvet krøllerne. Men du stillede et sindssygt spændende spørgsmål til... vi har jo et Bøllemis Claus. Jeg har siddet der en uge. Vi har ikke lukket ham ud. Claus som gæst. Claus Bertelsen. Rosenkilde Bertelsen. Spændende. Ja. Vil du gentage det spørgsmål? Ja. Hvad var den værste drengstreg, du har lavet? Jeg har jo tænkt i en uge. Og jeg er ikke kommet det nærmere. Og det er, jeg sidder og tænkt over, at det er jo ikke, fordi jeg ikke vil fortælle det. Men det er jo sådan nogle anekdoter, der tit kommer i forbindelse med et festligt lag. Og var der en flaske champagne mere til anden afdeling? Og det var i hvert fald. Tak for det. Fordi så kan det være, det hjælper tankerne lidt på glæde. Og grund til, at vi får champagne, jeg der ikke var med sidste gang, det her, det er afsnit nummer 101. Jeg var også lige nødt til at komme ind og afbryde her, for jeg skal lige sige, at det giver jo meget god mening, at hvis det er den første, man kommer ind til den her podcast, så er det meget godt lige at gå lige tilbage, så man også lige kan høre om... Hvordan vi kommer ind på det her spørgsmål. Og hvem Bøllemis decideret er som person og så videre. Ikke? Det vil give meget godt... Der er faktisk nogen Bølle, som ser eller lytter til den her podcast for allerførste gang på den her episode. Ja. Det kan jeg ikke forestille mig efter afsnit 100. jeg oplever hele tiden, at når folk kommer over, og sådan, altså mine venner sådan, jeg har lige, hvis jeg ikke har set dem i lang tid, så er det sådan, du har lavet podcast, jeg har lige set den, og sådan noget der. Der synes jeg altid, så er der altid nogle nye at finde ud af. Der har faktisk sådan ret mange. Altså, men nu eksploderer det. Det eksploderer nu. Ja. Det eksploderer nu. Seertallet på YouTube. Tilbage til Bølle. Ja. Jeg kan ikke snakke mig mere ud af det der spørgsmål. Kan jeg godt mærke. Nej, Bølle, du må nødt til at komme ind på det, Bølle. Kunne du ikke lægge an, Lukas, hvad er den værste, du har lavet? For så ved jeg ligesom... Så tager vi sådan en runde. Men er det så slemt? Nej, det er sgu ikke, fordi det er slemt. Jeg kan bare ikke lige sådan på kommando komme med... Og der har jeg håbet på, at en flaske champagne mere, det kan være, at vi ender med en pisfed historie. Okay. Men hvis nu, Lukas, hvad er det værste, du har lavet? Ja. Altså sådan en, der godt kunne potentielt give lidt farskæld ud. Men hvor du bliver overrasket over din fars reaktion. Jeg vil sige, altså det er teknisk set ikke mig, men altså jeg vil sige, jeg er jo på en måde lidt medskyldig, fordi jeg var der, da det skete. Men det er sådan lidt Kasper Christensens ansvarsfralæggelse, det kan jeg godt lide. Det er jo ikke mig, der har gjort det. Nej, hey, det er ikke mig. Og det er fordi, at vi havde lidt en tendens til, at vi havde nu kommet op med nogle dumme idéer, og så var det sådan, hvem skulle gøre det, og så trak vi på. Sådan lidt Jackass-agtigt. Og det ender med, at min kammerat, han skal skide ned i en pose. Nej. Og så kaster han den på en hoveddør. Nej. Og så løber ham der manden efter os. Og han råber bare efter os. Og han ender med at fange min ene ven. Hvad skete der så? Så tror jeg, Loki, at det blev ringet til hans forældre. Og så vi andre var jo bare løbet væk. Så vi så ham ikke resten af aftenen, tror jeg. Jo, han kom så sådan en halvanden time efter, eller sådan noget der. Men jeg ved ikke, om han nåede at løbe væk, eller om hans forældre blev ringet til. Det er sgu meget sjovt. Ja. Men jeg føler ikke, at det er sådan... Altså sådan, det føler jeg meget sådan...
Det er everyday. Altså, det har vi også gjort før, hvor at vi sådan, tog en hundelort og satte ild til den. Nej, vi snakker. Han sked ned i den. Ja. Nej, han sked i den. Det er en menneskelort. Ja, det er ulækkert, når det er en menneskelort. Det er en menneskelort. Jamen, hvordan antænder man en hundelort? Bare med en tændstik og kaster den ned. Det er jo en papirspose. Ja, sådan papir-agtigt. Nå, det er den gode gang. Det er jo fra... Og så træder din far, lige præcis. Det er jo sådan en gammel far nytårsaftens ting. Og det minder mig om... Nu kommer der sgu en anden. Vi skulle lige i gang. Må jeg lige sige, inden du kommer med den der, jeg skal lige sige, at i en af de tidlige afsnit, jeg tror, det hedder noget med psykofind. Ja, men det er også... Hvad nu? Jamen, det er inden for de første 10 afsnit, tror jeg. Eller sådan noget. Og der fortæller Theodor om, at da han var lille, lavede han dørfis med en fyr, som hedder Finn, som de kalder sig for psykofind. Og det sidder vi så og taler om i podcasten. Og så siger jeg så til Theodor, jeg synes, at du nu skal købe en æske flødeboller eller noget. Ja. Og så tager du hen til ham, og så siger du undskyld. Efter 10 år eller sådan noget. Men han har været traumatiseret lige siden. Ja. Og der går så et par uger i podcasten her, men så gør Theodor det så, og så optager han det så også. Og hvad skete der, da du kom op og sagde, kan du huske det? Ja, men jeg kommer jo hen, jeg har jo optaget det, men det er jo... Han blev glad for det. Vi har jo lavet så meget dørfis på ham, Finn der, så han har taget fat i skolen. Han installerede kameraer. Vi lavede dørfis på ham hver evig eneste dag igennem 2 år. Det er jo mobning. Det er voksenmobning, det er ikke i orden. Og så... Har du gået op til en, du har lavet dørfis med i 2 år, som lille, og så er du gået op... Hvor lang tid siden er det her? Nej, altså det var så tilbage, da jeg var 16, ikke? Men det var jo sådan flere år efter. Ej, det er så ikke 10 år efter. Du var vel 8 år, da du gjorde det? Nej, det har jeg lavet dørfis. Vi startede i 3. og så gjorde det i 4. 5. klasse. Der har man været 12 år gammel, 12-13 år. Så 5 år efter kommer jeg hen og siger undskyld til ham som 16. Det er sådan en form for moderne confession. Ja, men det er det. Ja. Jamen, det er det. Jeg skal ikke blive cancelled, jo. Så jeg skal men hvad sagde han til dig, da du kom op? Jamen, så kommer han hen, og så han... Det er jo ret sjovt, fordi at... Vi kaldte jo bare for psykofind, fordi det rimede. Han finder så ud af, at han hedder rent faktisk Finn. Det var sådan lidt... Så der skulle de holde masken. Og så siger han ja. Jamen, altså, så bliver han virkelig glad. Han er sådan, 1000 tak for det. Og det var virkelig også... Han sagde faktisk, at det var virkelig irriterende, fordi at han havde nogle hunde, og... Så var hele tiden gødende. Men det viser jo, hvad en undskyldning kan gøre. Ja. Men han blev virkelig... han blev virkelig taknemmelig. Altså mega taknemmelig. Og sagde 1000 tak for det. Og undskyldningen var godtaget. Så det var meget sjovt. Men jeg synes jo, jeg har jo faktisk helt ærligt... Jeg er glad for, at du fortæller en historie. Fordi jeg tænker... Jeg har faktisk ikke respekt for mennesker, der ikke kan sige undskyld. Nej. Det kan jeg godt forstå. Det er vigtigt at kunne. Altså, fordi... Der er jo ikke nogen, der er perfekt. Er vi enige om det? Nej. Vi er alle sammen fucket op. Og så er det bare ærgerligt, når der går ud over nogle andre. Ja. Og i momentet var man nok ikke lige klogere, vel? Nej. Og den historie... Vi sprang jo Torben Brandgaards dør i luften. Nytårsaften. Det har jeg altså også gjort i en podcast. Det var det, jeg vil sige. Jeg kunne mærke, at vi skulle lige igennem afsnit 100, og så et stykke ind i afsnit 101, og derfor spurgte jeg, om kunne I ikke sige en historie, for jeg skulle ligesom varme. Hvor er fordi vi kan også godt mødes senere og fortælle andre historier, men lige præcis den her. Jeg kan huske, da jeg var barn, der kunne man, der var nede ved Sonjas Kaffe, der købte man jo heksehyl og fyrværkeri, og man må så ikke købe det. Og så skulle man have sædel med, og min far han gav en sædel, fordi så var over 16, så måtte man ikke købe, men vi fik sgu bare en sædel, og det gik nok, ikke? Og inde ved Sonjas Kaffe, det var nærmest bare sådan en smugro, og det var vidunderligt. Altså, det var skideskægt. Den lå sådan lige 4 husnummer længere ned. Men i samme ejendom, der boede Torben Brandgaard op på 3. sal. Hvem er Torben Brandgaard? Jamen, det var bare en mand. Det var et lokalt miljø. Okay. Ja, han havde så et efternavn i modsætning til psykofind. Men, og så kan jeg huske, at så skulle man jo trampe på de her hekseøl, så man fik åbenbart, kunne jeg forestille mig, fik komprimeret krudtet. Ja, det er sådan, man... Og så kan jeg huske, at der var nogen med blå og nogen med rød, og så min kammerat sagde, de der røde, de duer kraftigt, så sagde jeg, nu skal jeg satan med vise, om de virker. Så jeg trampede på dem, som om, at det galt mit liv. Og så gik vi ind den her opgang, og det var ikke sådan en klassisk opgang, ligesom et byggeri ude i du ved, det var sådan en byejendom, og vi...
Og så skulle den jo ligge et sted, det her halløj. Og så var der sådan en gammeldags... hvad hedder sådan nogle... De gammeldags dørhåndtag. Der var sådan nogle metal... hvad hedder sådan en... For helvede, der var håndtaget at gå ind. Men der var ikke noget håndtag i. Okay, sådan en doorknob. Nej, men hvis du går ned til en gørter, det findes jo for helvede heller ikke mere. Der kunne man købe sig nogen. Anyways, der var plads til det. Så der lavede vi den. Og så tændte vi den der. Og det kan jeg edderbanken må love, den gjorde. Og vi var ikke engang kommet ud af opgangen. Og havde ringen for ørerne. Altså, var det indenfor? Ja. Og så kom Torben Brandgaard hjem til mine forældre, som boede 4 numre længere henne, og ned på gaden, og han havde ingen briller på. Jeg vidste, at han brugte briller, og jeg kæft, vi har sprunget ham i luften. Det troede jeg virkelig, vi havde. Vi var ikke andet 10 år eller sådan noget. Men, og så blev vi så taget med ind, min kammerat og jeg, og så var helt den der gammeldags fyldningsdør, altså dengang der var sne, den var fucking flækket, altså. Og vi havde ringen i ørerne i flere dage. Så det var en af de bløde historier, men den var affødt af Psykofins. Og dengang måtte man slå børn, ikke? Ved I, hvornår det stoppede? Hvornår man ikke... 1981, 1989 eller noget? Senere. Ja, det er meget senere, end I tror. 86, tror jeg. Ja, det er sådan der ved 80'erne. 89, senere. Nej, 97. Nej, i skolen var det tidligere. Men derhjemme? Ja, der var det sådan noget 6 år. Nej, jo, det tror jeg kraftigt var ret i. Det er det. Jeg tror, det er 1981 eller 1986, ja. Nej, jeg tror, det var skolerne. Nej, det er 90'erne. For jeg kan huske, i 5. klasse, der hang jeg der i ørerne, fordi jeg ikke lavede mit lektie. Og det er så vildt. Ja, det var sgu dengang, at man lærte noget, Theodor. Jamen, men føler du det sådan, det skal være? Tror du ikke bare, man kan snakke om tingene? Nu lyder jeg som ham der, hvor jeg til min mormor, hun røg 60 smøger om dagen, og hun døde aldrig af lungekræft. Og jeg 1997. Ja, det var privat revselsret. Ja. Der må dine forældre ikke... Det er jo kraftigt, men lige I er heldige ikke at få nogen på ørerne. Det er inden min søster blev født. Det er ret sygt. Er det ikke rigtigt? Jeg kan fortælle en ting. At, et år inden min søster blev født. Og det er ligesom en kombination af det her med det er sgu da hende selv. En kombination af håndhævelsesretten og det der med at lave noget, som man ikke bør lave. Da jeg gik i folkeskolen, så var jeg røget ind i en lille dum klike af nogle af de ufine drenge i klassen. Og så sagde de til mig, hey Lasse, du skal med. Jeg føler, at vi opdager mere og mere, du har gjort alle mulige ting. Så har du røget joints, og så har du været med de hvide drenge. Det er så mange sider af der nu. Her, der skulle vi så ud og fra en købmand og stjæle nogle flaskekasser. Altså kasser med tomme flasker i. Ikke? Mm. Ja. Og jeg holdt så udkig. Og så på en anden måde, så får han bliver så... Jeg tror, der er nogen, der ringer til ham og siger, der er nogen, der er ved at stjæle kasser fra dig. Og så løber vi alle sammen, og jeg løber, som jeg ved ikke hvad, skoldeskid ind i en indkørsel, ind i en garage, lægger mig ned i kvarter med min jakke over mig, og ligger derinde i kvarter, og tænker, okay, nu kan jeg nok gå. Så går jeg ud, og så går jeg ud af den der garage der, og så laver sådan en lille sådan smart sådan filmfinte, hvor jeg siger, okay, vi ses, hej. Og så vender jeg mig om, og så går jeg direkte ind i ham købmanden. Ej, for satan, far, du skulle ikke den kloge. Men vidste han det var dig? Jamen, de spørger, hvad laver du? Så siger jeg har lige været at besøge en ven. Så tager de lige 5 skridt tilbage, kigger ind. Du kommer fra en garage. Så ringer de efter politiet. Politiet kommer, tager mig i kraven, sætter mig ind på bagsædet af bilen. Jeg bliver kørt hjem, bliver præsenteret hos min far og siger, vi har taget din far, eller vi har taget din søn. Her, han har været i gang med at stjæle nogle tomme flasker. Og så siger jeg holdt bare udkig. Og så siger min far, kom ind, Lasse. Og så kommer jeg ind, så siger min far, tak til politiet. Så tager min far en træbøjle. Ja. Og så får jeg en røvfuld. Nej. Så stor, så træbøjlen, den knækker. Ej, men lad nu være med at lyve, far. Mener du det? Det er rigtigt. Kan du høre det på? Jamen, han er helt rystet. Jamen, nej, det er ikke det. Det var sådan, det var dengang der i 70'erne. Og det gjorde naturligvis ondt. Ja, det kan jeg godt forstå. Men kan du så forestille dig, det var sket i 97? Det er jo det, vi teknisk set taler om. Ja, men... Det var jo lovligt frem til 97. Ja, det var lovligt frem til 97. Og gennemtæve sine børn. Ja. I skal være glade derude. Og det var også sådan så crazy. Ja, det er det. Ja, og det var også sådan så, at min far, han... Det er 5 år efter, at vi vandt EM. Jeg fik jo valget, når jeg havde lavet ballade, med om jeg ville have 14 dages stuerest, eller om jeg bare ville have en røvfuld med det samme. Og så det godt være, vel. Mener du det? Ja. Så lagde jeg mig så over sådan en taburet, lagde jeg mig over med røven i vejret, og så gav min far mig 10 slag i røven, som oftest.
der var lige undtagelsen var den der med bøjlen den ene gang. Ja. Og det var, fordi min far, han var sælger, og det var en af hans kunder, som vi har været nede hos. Og så skal han have ekstra gas. Så han var ekstra sur. Men nu skal jeg jo ikke styre. Jeg er jo gæst. Ja, men jeg synes jo simpelthen, at det er vanvittigt interessant, hvad der er, der gør, at at nogen tror, at det giver en forskel at tæve nogen. Jeg er gammel domsmand. Jeg tror vitterligt ikke på fængselsstraf, for eksempel. Og det er klart, vi kan ikke have Peter Lundin eller raketmassen gående derude. Det er indlysende. Nej. Men er der nogen... Holdt du op med at stjæle kasser, fordi du fik en bold i røven? Altså, så stjæler du sgu noget andet, eller... Nej, men det var helt klart, at jeg kunne mærke, at der var en konsekvens på det. Nej, men jeg tror bare... jeg tror vitterligt ikke på straf. Men jeg tror på... Men hvordan lærer man så? Jamen, jeg tror, jeg tror vitterligt, det vil jeg tale sammen. Du gik også op og sagde undskyld til psykofen, ikke? Hårde straffe hjælper heller ikke. Men det var jo 5 år efter. Men det er jo ligegyldigt. Du bliver klogere. Du var jo, tænker jeg, på det tidspunkt i en position, hvor du, uanset hvad fanden der var nogen, der har sagt til dig, så kunne du jo ikke forstå på daværende tidspunkt, at det var forkert. Det er det, der man pointe. Jeg tror godt, jeg vidste jo godt, at det var forkert jo, at man skulle jo ikke mobbe Finn igennem 2 år. Det vidste jo alle sammen godt, men det er jo det der med det drengestreger. Men du gjorde det jo. Så ja, hvad skulle få dig til at lære... Du fik jo en straf, din forældre skrev. Det føler også, der skal være plads til. Altså, jeg og det især også nu. Altså, jeg gik her på... bor på Nørrebro, og så lige ved Jagtvej var der nogle unge drenge her i december eller januar, hvor der var sindssygt meget sne. Og så stod de, og så var der sådan en firmavarevogn, og de var jo sådan noget 11 år, 12 år, de her drenge der. Og så stod de og kastede snebolde på den der varevogn der. Hvor jeg synes, det var sjovt jo. Fordi jeg synes, det er der fedt, der er nogle drenge derude, og bare de kaster... Hvad skader det snebolde? Så stod og kaste på en firmavarevogn. Det er lige meget. Så kom han ud, ham der, og parkerer til siden, så drengene løber væk, men de havde deres tasker. Og så går han ud, ham der, han var VVS eller andet, går han ud, og så er han pisseirriteret. Og så fordi jeg står og griner, så han tror, at jeg er med i det. Og jeg siger, så siger Mark, jeg står ikke og kaster snebolde. Så siger han, ja, men du står og griner, de skal ikke kaste... Og jeg var pisse sur. Og jeg var sådan, prøv at høre, det er nogle unge drenge, prøv at høre, det er en firmabil, slap nu af. Hvad kan et par snebolde gøre mod en 2 tons bil? Så går han kraftedeme med hen, fordi deres tasker er der. Så tager han sne i deres tasker. Ej. Og fylder deres tasker op med sne. Det gjorde han ikke. Og går tilbage igen. Han er jo voksen. Han er voksen mand. Så han gav dem lige tilbage igen. Ja, det er der konsekvens. Det lærer de der mere af. Jamen, det er jo ikke, fordi de skal have en straf for det. Men det er jo heller ikke, fordi de går hen og siger undskyld og snakker om det med ham. Men så er det jo der, det var jo hans grænse. Så kan vi blive enige om, at slappe af. Ja, men 100%. Men vi kan jo ikke alle sammen vide, hvor andre folks grænser. Men det er jo der, det er vigtigt, som du gjorde før, tænker jeg, når man så træder over andres grænser og bliver bevidst om det, så er det pisse fedt at have evnen til at sige undskyld. Ja. Jamen, der er jo en objektiv ting, jo, fordi der er jo det der med, at det er jo forkert at stjæle, eller det er jo forkert at gøre de her ting, og så videre. Men det er jo ikke altid, man har muligheden for at snakke om det. Så hvad skal man så gøre? Hvordan kan man sådan... Så er jeg bare sige, at det hjælper ikke at få tæsk med en bøjle, tror jeg. Det er det er jo tryk avler modtryk. Altså, hvis jeg havde fået en røv for på den måde, jeg har aldrig beslået. Aldrig. Jeg lærte 2 ting af det. Den ene ting, jeg lærte, det var, at... Det gør ondt. Det gør ondt, det skal jeg aldrig gøre igen. Og den anden ting, jeg lærte, det er, det vil jeg nogensinde gøre mod mit eget barn. Det var de 2 ting, jeg lærte. Det er jo et spændende tvækket sværd. Ja. Fordi så har det fundet... Du er fandme også heldig, Theodor, du aldrig har fået med bøjlen, så... Nå, jeg kan huske, altså min far var for 1926. Okay. Så han var 19, da krigen, 2. verdenskrig sluttede. Og altså, han ville vende sig i graven i dag, hvis han vidste, hvad der foregik i USA. Ja. Altså, altid pro-amerikansk og alt muligt. Frygteligt. Ja. Altså, men jeg kan huske, han har det der med bøjlen, for det er åbenbart noget, man gjorde. Ja. Jeg har aldrig slået min søsken af mig, aldrig. Men jeg kan huske en gang, der var lige en frustrationsting, som jo sandsynligvis slet ikke handlede om mig, men noget andet. Og den der med at true med en bøjle. Eller sådan. Ja. Men var han mere følsom? Ja, bestemt. Bestemt. Var han det? Ja, for fanden. Så det var mere, at I snakkede om tingene? Eller? Nej, det gjorde man ikke på den tid.
Hvordan? Altså, det lyder som om, vi er 1000 år, Lasse og jeg, men det gjorde man bare ikke. Nej. Snakkede man ikke om tingene? Nej. Det var bare... Nej. Jeg tænker, det er jo et meget godt billede, at revselsesretten først blev ophævet i 97. Altså, det var først der, hvor man begyndte at snakke om ting. Hvor jeg tænker, jamen, nej, men det viser jo bare, at hvis man tror, at en lussing, den hjælper frem for at tale med. Altså, Jamen, det hjælper klart med at tale. Jeg tænker, du er... Ja, jeg synes ikke, det er så svært. Jeg synes ikke, det er så svært, faktisk. Jeg undrer mig faktisk over, at det skal være så bøvlet nogle gange. Ja, men man skal også lige så sige, for jeg er da også kommet ud all right, og jeg er da ikke blevet slået. Men han er da også kommet ud all right. Det vil jeg gerne evaluere i afsnit 200. Det finder vi ud af. Præcis. Det skal altså ikke tage 8 år. Nej, det går hurtigere. Nej, men jeg synes, det er skide spændende samtale. Virkelig. Fordi jeg tror ikke... Altså, jeg tror vitterligt ikke på, at det kommer noget ud af. Hvad fanden skal man... hvis man nu smider et menneske i fængsel, det er klart, man skal ikke voldtage, og man skal ikke lemlæste andre, og så videre, og så videre. Men der er jo ting, hvor folk har lavet noget, hvor man så ryger i fængsel, og man tænker, der går kun 2 dage, hvor man finder ud af, at det er jo ikke skide smart, det har gjort. Men hvad er vejen tilbage? Fordi når først du er fanget i det der, så er det sgu svært. Jeg hørte en podcast om om en, som skulle, hvad hedder det nu? Ja, hvad hedder det? Befrisat? Hvad hedder det? Ja. Løsladt, korrekt. Og han skulle så have penge af det offentlige, fordi man har jo ikke noget at leve af, når man åbenbart kommer ud af fængsel, hvilket giver god mening. Men så kunne han ikke, for han kunne få sin understøttelse, eller hvad hedder det nu, sin bistand, så skulle han have en bankkonto. Men det kunne man så ikke få, når man ikke havde et nem idé. Men han har været i fængsel. Og hvad sker der så? Og så lukker de 2:00, og så videre. Og så ender det med, at hvad er så den korteste vej til at få noget at spise? Det er at gå ud og lave bræk. Ja. Det er jo hjernedødt. Man har jo vidst i flere måneder, at han skulle løslades. Og når vi ikke gør, og det gælder jo i øvrigt som far for børn, eller så videre, hvis ikke vi gør det rigtige for at hjælpe, om det er den indsatte, der skal fri, eller det er vores børn, der skal ud i, i friheden, han har sagt, i samfundet og stå på egne ben, uanset hvilken alder de har, så gør vi sgu da hele lort en bjørntjeneste. Det er jo meget sjovt, fordi jeg skulle lige fact-check her. Ja. Og der kan jeg læse her, at op mod dem, der har været i fængsel, der løslades efter skyldig kriminalitet, efter de har været i fængsel. For personer løsladt direkte fra fængsel, er tilbagefaldsprocessen procenten markant højere for kriminalitet. 66% vender tilbage. Det er der er kæmpe forskel på USA og Danmark, for eksempel. Det er de der hårde straffe. Jeg håber, det er Danmark. Det her det er Danmark. Ja. Det er på skat. Eller ikke håber, jeg er ked af det i Danmark, men det vil sige, 66% af dem, der kommer i fængsel for en førstegangsforbrydelse, kommer tilbage igen. Ja. Det er jo hjernedødt. Undskyld, jeg siger så det. Så er vi altså fejlet som samfund. Så tydeligvis, så fungerer det jo ikke særlig godt på en eller anden måde. Det er rehabilitation. Du ved, hvad jeg mener. Ja, du er udgår. Alt er godt. Rehabilitation, der hjælper. Jeg kunne da godt tænke mig at høre sådan 2 skide lækre drenge. Den ene, der drak sig alt for stiv i går. Ja. Og det har en konsekvens i dag. Men gør du det igen næste lørdag? Jeg kunne fandme gøre det. Er vi enige om det? Det gør jeg. Ja, det gør jeg. Fordi jeg har jo også tit lovet at det er sidste gang. Men gud, det er ej sidste gang. Men det er der, hvor jeg synes, problematikken går i, hvor det går ud over andre mennesker. Hvad vi gør ved os selv, det må vi skulle stille. Altså, det må man selv stå et regnskab for. Ja, men der er jo også nogle gange, hvor man måske kommer til at sove nogle andre mennesker, men man har jo gode intentioner. Og så siger du undskyld. Ja, det synes jeg er et kæmpe godt karaktertræk. Jamen, det er i hvert fald vigtigt at snakke om det, kan man sige. Vandet ned men du skal tænke på en tingbølle. Du skal tænke på en tingbølle, for det er ikke alle, der har det nemt ved at måske sige undskyld eller snakke om ting, og nogen, der faktisk har det ret svært ved det. Hvad gør man så? Ja, det ved jeg ikke. Det vil jeg spørge jer om. Jeg synes, der er 3 ting, mennesker bare skal have. Ikke? Altså, det er jo taknemmelighed, så er det muligheden for at sige undskyld, og så er det tilgivelse. Hey, det er ikke muligheden for at sige undskyld. Evnen til at tilgive. Det er de 3 vigtigste ting, et menneske skal have. Og jeg er nødt til at sige til dig, Lukas, og det er, at der går ikke en optagelse, hvor du ikke overrasker mig på en positiv måde. Du kan sidde sådan helt, sådan nærmest sådan helt sådan, som om, at du er i, hvad hedder det? Ja. Når en larve ligesom går i en forpuppet stadie, sidder du bare. Man kan ikke komme i kontakt med dig. Jeg skal lige kukke. Og så vågner du op, og så siger du faktisk selv nogle ting, hvor man tænker, hold da kæft. Jamen, det var fint sagt. Og jeg vil gerne... Det er sådan noget, jeg har tænkt over længe. Altså, det er også, når hvis jeg skal date nogen, ikke, så kigger jeg altid efter de 3 ting. Fordi hvis ikke de har de 3 ting, så er der no fuck. Så det var tilgivelse? Taknemmelighed. Taknemmelighed? Taknemmelighed, tilgivelse
og evnen til at sige undskyld. Det synes jeg er flot. Altså sådan en men undskyld er jo lidt selvrealisering, ikke? Fordi man realiserer på sig selv. Du skal bare løbe langt væk, hvis du ender med en kvinde. Og en mand skal også, eller en kvinde skal også løbe langt væk, hvis man ender med en partner, som ikke kan sige undskyld. Ja. Fordi et parforhold er en fucking endeløs række af undskyldninger, hvor man træder over. Fordi det er jo altid den, man er tættest på, det går hårdest ud over. Ja, det gør det. Jeg synes, det føler jeg er ret god til mit. Jeg synes, du skal sige undskyld for den forfatning, du er i dag. Men jeg vil godt udvise min evne til at tilgive og sige, at du er tilgivet. Og vi er også taknemmelige for, at du overhovedet kom. Ja, så vi faktisk, Lasse og jeg besidder i hvert fald alle 3 egenskaber. Ja. Så må jeg lige skrue jer på nu her. Men du kan ikke sige, men det er jo heller ikke, fordi du er heller ikke blevet advaret. Lasse skrev jo i går, han sagde, at vi skulle lade være med at drikke for fulde drenge. Det skrev han sgu da 5:00 om morgenen. Ja, det kommer sgu også til at se det her, men den kommer så sent, far. Så vil jeg lige sige, man skal jo høre, det er sådan et godt gammelt ordsprog, som fra din far og min tid, det, man skal høre sandhed for børn og fuldfolk. Og jeg synes, at det faktisk er ret fedt, at lige præcis, at Lukas, han er sådan lidt småbesoffen stadigvæk, så det gør, at man får de der perler. Det gør i hvert fald, at han er lidt mere rolig, end hvad jeg plejer at være. Det er faktisk jeg kan mærke, at jeg er ved at komme op i energi nu. Vi skal på Nyhavn Kro og alt muligt. Altså, Og det er godt, du er ved at komme op i energien, fordi nu er vi ved at være til vejs ende i den her episode af podcasten. Er der en cliffhanger til 103? Jeg er nødt til at sige, Bølle, du må tilbage igen. Jamen, vi er ikke færdige med at snakke. Vi har ikke engang fået ugens følelse. Altså, en ren Kurt Thorsen. De har lavet... Altså, der er lavet 35-40 spørgsmål, som det ikke er kommet igennem. Så vi er nødt til at finde... Men det synes jeg er faktisk, det er jeg faktisk glad for. Udover, jeg synes, det er utroligt hyggeligt, og jeg vil gerne gæste igen. Det er sådan lidt selvsindssættende, men fair nok. Men det, der er interessant, hvorfor at de spørgsmål ikke er blevet svaret på, eller bestillet overhovedet, er jo fordi, vi har fat i nogle pisse spændende emner. Ja. Og jeg synes, jeg kunne jo godt tænke mig at tale videre om de ting, for jeg er ret optaget af, hvad der sker. Sådan 2 skønne drenge her, vi sidder sammen med Lasse og jeg. Og hvad er det, hvad er jeres opfattelse af den tid, hvor jeg kan høre, Lukas var jo ret overrasket over, at det var 97. Ja. At Rausserand for eksempel. Jeg tror faktisk, der er ikke mange, der ved det. Og vi kan lave en cliffhanger. Vi godt, at 40%, som jeg husker det, der er nok nogen, der skal faktatjekke, men 40% af alle børn har en far, hvor det ikke er, hvor det er, man ikke ved, altså, tror det, ja. Det må du lige faktatjekke, Theodor. Jamen, jeg kan jo bare kigge på ham lige der, jo. Jeg synes, du er en anelse mørkere end ham, det må jeg sige. Ja, det synes jeg sgu. Nu kender din mor også, så det kan godt se. Den er inden for skiven. Jamen, er den det? Men er den det, når du ser på ham? Jeg har jo heller ham teknisk set, men det er jeg overhovedet ikke. Jeg har vist dig fotos af min far, og du ligner min far som snydt ud af næsen. Jamen, han var det sjove er, at det er jo altid kun faren, der er problem, fordi moren kan ikke løbe fra moren. Nej. Altså, men jeg kan ikke, det synes jeg, vi skal faktisk ikke det der med. Det skal vi lige gøre. Skal vi gøre det mere content? Tjek om vores forældre er vores forældre, og min far er min far. Så jeg vil gerne være her, når vi live sender, at vi finder ud af, at din far faktisk ikke er den far. Jeg skal have med i podcasten, så vi kan jo lave en test. Han skal med i podcasten, ja. Men hvordan er det, man tjekker det? Er vi tilbage på sædklinikken, så hvor man sidder og tager DNA? Du kan tage hår. Vi kunne godt prøve at overraske ham, når han er med, og så sige, far, vi har tjekket. Du er faktisk min far. Ja. Nej, jeg synes, bluffet er jo... Nu sidder du her, og vi vil godt forholde dig, at du ikke er faren. Hvad har du at sige til det, far? Og det bliver spændende. Så kan vi bare sige, prisen er. Ja. Vi plejer at slutte af med nogle filosofiske betragtninger. Theodor, Lukas, er der nogen af jer, der jeg har noget et spørgsmål til lytterne derude. Okay. Jeg kigger det bliver kort ud, hvis det er dårligt, det her. Kigger du lige op på lytterne? Og det er fordi, vi skal have lidt interaktion i kommentarfeltet, jo, så man skal jo stille nogle spørgsmål til dem også, ikke? Ja. På dem, der ser dem på YouTube. Og der fik jeg lige en mail her fra Uber, og der har jeg et spørgsmål. Giver man Uber drikkepenge? Tak for den gang, og tak til Bøllemis. Bølle, tak for, du kom. Jeg er helt ked af, det slut allerede. Det er jeg også. Skal vi lige tage et stykke mad? Vi er nødt så til at køre den kort, for ellers havde vi... Vil du gerne slutte af med filosofisk spørgsmål? Var det, du sagde? Det var, man gav så stiller jeg det nu. Ja. Skal du have 1 eller 2 stykker mad nede på Nyhavns Kro? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke prøvet andet end deres stikflæsk. Jeg ved ikke, hvad de har dernede. Jeg skal have 2. Jeg har jo aldrig rigtig smagt smørbrød. Jeg tror aldrig, jeg har smagt smørbrød. Jeg har aldrig smagt smørbrød. Vi skal have kanner. Har du aldrig smagt ikke smørbrød? Rigtigt. Nej, det tror jeg ikke. Hvad? Altså sådan et stjerneskud og sådan noget. Nej, jeg har ikke fået det. Jeg har jo smagt sådan noget hjemmelavet.
Men, altså sådan, men jeg har aldrig smagt det på en restaurant. Det er hvad der sker, når revselsretten bliver fjernet der. Det er konsekvensen. Det er faktisk konsekvensen, det er det der. Både stik flæsk. Det er både stik fisk, jeg ikke havde prøvet. Kan du huske det? Der er noget, der er gået helt galt i din opdrag. Jamen, det fik jeg også du har fået alt for lidt tæsk med en bøjle. Ja. Tak for nu. Tak for nu. Vi vender tilbage igen vi vender tilbage igen i næste uge, men vi vil også sige, at vi hiver bøllemis tilbage. Det gør vi. Fordi der er for mange ting i Manation, for der er for mange ting, vi ikke har fortalt om. Ja. Tak for men nu. jeg synes, vi skal også have et spørgsmål. Ja. Hvad vil lytterne gerne vide om bøllemis? Ja. Jamen, det gør vi. Så skriv til os. Hvor er det, de skal skrive? Du skal lige sætte dig ned og lige svare, hvor vi skal skrive. Instagram, Facebook. Og på mailen, podcasten. Podcasten farstreng@gmail. Nogen skal jo løfte arven efter at spørge Jørgen. Jørgen Let. Og det gør vi her. Jørgen svarer på alt. Han er fandme dygtig, Jørgen. Ham savner man, ikke? Det var fandme godt, Bølle. Det ved jeg. Kameraet stå af. Jeg har så holdt øje med det hele tiden.